til et tredje X-nedrydningsshow. Vi skal lave X-Factor for jer selvfølgelig. Og for at det ikke bliver lige så tamt som de andre shows, så vil jeg gerne lige høre i live. Prøv lige at give mig noget larm. Perfekt, det skal det være. Og sådan skal det bare være, hver gang der har været nogen på scenen, og hver gang vi repræsenterer en dommer, så skal der nok komme en god stemning. Vi skal igennem aftens nummer selvfølgelig, det er finale aften. Og inden vi skyder programmet i gang, så vil jeg gerne repræsentere de 3 dommere for jer. Her kommer de. Den første er Thomas Blackman. Det er godt, Thomas. Dommer nummer 2. Det ved jeg hvem er. Det er vores skønne Pernille Rosendal. Kom, giv den hånden. Og sidst, men ikke mindst, det giver man en ordentlig hånd. Der kommer Kokfader. Godt nok, men jeg synes bare, at vi skal komme i gang. Aftens første deltager, det er førstegeerne, og førstegeerne, de bliver ledsaget af Kokfader, og har du nogle ord at give dem med på vejen? Jamen altså, jeg var også heldig at trække den ring førstegeer, man siger, med slemt til mennesker at gøre, det var stort set umuligt. Men for lidt hjælp med min ekspertise og god hjælp fra Arto, så det lykkedes at få Playboy til i finalen. Så giv en kæmpe hånd til førstegeerne. Førstegeer, I har dannet gruppen Playboy, så har jeg ikke klaret jer synderligt godt gennem hele X-Factor. Nu står jeg alligevel i aften, finaleaften. Hvad har I af forventninger? Altså, vi forventer bare, at vores øvrige Gucci og vores katter, det kan bare køres hele vejen, ikke også? Og så er vores banegruppe inde på Arto, den er også bare eksploderet på det sidste, så det har været totalt det. Ja, selvtilliden er høj. Hvordan har I det med, I har 400 dage tilbage? Altså, vi har det godt. Vi regner med, at vores katter og vores løjer, de kan køres hele vejen, ikke? Hun er hårdt tilbage, hun er mere end noget. Oh ja, hun gør det, hun er bare omkring til sådan en penge, hun vil komme. Ikke lægger hun sig det over, jeg er helt sikker, men jeg tror jeg sover, for det kunne være en drøm. Så jeg lige mig i armen igen, den også. Hvad er der vejen, Blackman? Det er bare øve. Det er ikke kraftedeme dårligt. Jeg kan ikke forstå, at nogen forældre gider at sætte sådan en flok lorteunger i verden. Men vi går på Blackman. Tak til førstegeerne. Jeg synes faktisk, vi hopper videre i dagens program. I kan næsten gætte, hvad vi er kommet til. Det er nemlig andengeerne, og de bliver ledsaget af Pernille Rosendal. Hvad har du at sige til de numre? Jamen, andengeerne er jo fuld af talent, men det er dog som usleben diamant. Den sang, vi skal synge i aften, den beskriver hele deres livsforløb og deres daglige ageren. Jeg tror ikke, de klarer det så godt, men jeg håber, at de bringer mit tvivl til skamme. Byd velkommen til andengeerne. Andengear her så er klar til jeres sidste performance til X-Factor. Hvad kan vi forvente af jer i aften? Hvad tror I udfaldet bliver? Chok. Har jeg overhovedet gjort nogle forventninger om i aften? Og kæft, det er usøgt. So seductive. I take you to the candy shop. I let you in the candy shop. Don't wait, girl, to stop. Keep going to the shop. I take you to the candy shop. Yeah. One more taste of what I got. I have to spend more. Tak til alle her, giv mig en hånd. Nu er vi nået til, ikke helt, men den store finale, som selvfølgelig er tredjegener, som selvfølgelig vinder X-Factor aftens program, det er klart. Men inden vi når så langt, så synes jeg, at vi skal smide et blik tilbage til nogle af dem, som ikke gik videre, og som var ud
Her er lidt om HF'erne. HF-eleverne Rasmus Tangvig og Mads Bøs, I sendte op i X-Factor, men gik ikke videre efter første græsklæring. Rasmus Tangvig, hvad gik galt? Der var ikke nok for det. Jamen, jeg brænder kun ting, jeg ikke kan få. Hvad siger du, Mads Bøs? Hvad er din om det? Jamen, de går for mange gange op. Jeg havde ikke tid til andet. Tak til HF'erne. Hvad så? Hvad synes I om showet indtil videre? Perfekt. Nu er vi nået til aftens finale. Det er selvfølgelig tredjegærende. Og inden vi skyder dem af, så synes jeg lige, at vi skal få dommernes ord med på vej. Hold nu lige kæft. Nå. Men altså, i det senmoderne samfund, hvor vi lever i en verden med første 2G'er og HF'er, der prøver at bryde hele lortet ned, så er der nogen, der skal være byggestenen for et fornuftigt samfund, som kan, hvad kalder man det, få det til at fungere. Så, hvad fanden var det, jeg skal sige? Nej. Men her vil der tredjegærende så komme, og jeg kan love for, at de vil øre og knippe jer. Så der vil flyde en dejlig strøm af musik igennem jeres ører, og her kommer tredjegærende.